Andet lag sokkelpap ved dørfalse og forankringsbånd. Andet lag sokkelpap skal sikre, at eventuelt indtrængende vand ledes ud af konstruktionen igen. Først fjernes mørtelrester og lignende for opmuring af bagmuren med kost. Paplaget, der som minimum skal dække de 2 nederste skifter af bagmuren, tilpasses i forhold til false, forankringsbånd og lignende, hvorefter det klæbes eller skrues fast. Som klæbemiddel anvendes f.eks. asfaltklæber med klæbeforbedrer, som fås i patroner til fugepistol. Alternativt kan pappet bukkes ind i bagmurens andet eller tredje skifte. Dette skulle i så fald have været gjort under opmuring af bagmuren. Ved forankringsbånd laves et snit i den del af sokkelpappet, der ligger bag forankringsbåndet. Over dette snit påsættes efterfølgende et stykke pap, der sikrer det nødvendige overlap. Vær opmærksom på, at alle samlinger, som ved det første lag sokkelpap, udføres med et generelt overlap på 100 mm, hvor der fuges langs kanten af pappet i alle samlinger og gennembrydninger. Som her, hvor sokkelpappet klæbes fast, kan mursten med fordel anvendes til at holde pappet på plads, mens klæbemidlet hærder. Ved dørfalsen udføres det andet lag sokkelpap som en såkaldt endebund. Denne sikrer, at der ikke trækker vand ind gennem falsen og ind under dørkarmen. Endebunden kan udføres med 2 stykker pap. Første stykke pap klæbes på falsen, så der efterlades en udgravende ende. Denne skal senere klæbes på den trykfaste isolering. Andet stykke pap påføres, når det første stykke af formuren er opmuret, hvorefter det påsættes langs siderne på for- og bagmure.